søndag den 14. januar 2024. Hendes Majestæt, dronning Margrethe den anden, er abdiceret. Jeg vil på vegne af kongeriget sige dronning Margrethe en dybtfølt og hengiven tak. Tak for at løfte arven, pligten og ansvaret. Tak for at forbinde os til fortiden og forberede os til fremtiden. Tak fordi de gjorde dem umage og meget mere til. Er en konge, vi kender, en konge, vi holder af, og en konge, vi stoler på. Nye statsoverhoved og ønsker lykke for hans liv og gerning, og dermed for Danmark, skal jeg efter dansk statsskik 3 gange udråbe. Hendes Majestæt, dronning Margrethe den anden, er abdiceret. Længe leve hans Majestæt, kong Frederik den 10. Hendes Majestæt, dronning Margrethe den anden, er abdiceret. Længe leve hans Majestæt, kong Frederik den 10. Hendes Majestæt, dronning Margrethe den anden, er abdiceret. Længe leve hans Majestæt, kong Frederik den 10. Nifoldigt leve for hans Majestæt, kongen. Hurra! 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 Min mor, hendes Majestæt, dronning Margrethe den anden, har regeret Danmark i 52 år. Gennem et halvt århundrede er hun fulgt med tiden, med vores fælles arv som afsæt. Til altid vil hun blive husket som en regent ud over det sædvanlige. Min mor har som få formået at gå i ét med sit kongerige. I dag går tronen videre. Mit håb er at blive en samlende konge af i morgen. Det er en opgave, jeg har nærmet mig hele mit liv. Det er et ansvar, jeg tager på mig med respekt, stolthed og stor glæde. Det er en gerning, jeg vil gøre mig umage med og bære gennem den tillid, jeg møder. Jeg får brug for al den støtte, jeg kan få fra min elskede hustru, fra min familie, fra jer og fra det, der er større end os. Fremtiden går jeg i møde med vidstheden om, at jeg ikke står alene. Forbundne, forpligtet for kongeriget Danmark.
Wow!